Velkommen til Dannelseshotellet. Her bag den første dør bor Torben. Lad os gå ind og møde ham. Torben, han vil gerne noget med dig. Han vil gerne lære dig noget. Han vil gerne danne dig, for han ved, hvad der er rigtigt. Torben vil gerne lære dig, at gaflen skal i venstre hånd, og at kniven skal i højre. Torben har mange ting, han gerne vil lære dig. Torben vil også gerne lære dig noget om demokrati. For du har også noget at sige, så hvis Torben nu vil lære dig noget, som også betyder noget for dig, så er alt jo godt. Vi er gået ud igen, og vi går snart ind ad en ny dør. Her bag den anden dør bor Lotte. Lotte vil egentlig ikke lære dig noget som sådan, for det kan hun ikke. Men hun kan fortælle dig, hvor hun synes, at målet er, og hvordan du finder derhen, ja, det er jo op til dig. Lotte er ikke så bange for, at du får en krise. Det er helt okay. Det hører med til det. Din vej til dannelsen kan både være kringlet, krøllet og meningsløs. Så, nu er vi gået ud igen, og er snart ved den tredje og sidste dør. Den tredje dør lukker op til den pluralistiske dannelse. Der bor ikke nogen. Det er derimod en masse trapper, som leder ind til andre værelser, hvor der bor andre mennesker. Du skulle tage og møde dem, for når du møder dem, ja, så møder de jo dig, og så opstår der faktisk en dannende kontakt. Vi håber, den her video har slået rødder i dig. Vi ved ikke, hvilket værelse du har lyst til at bo på, men så længe du lader alle færdes frit i korridoren, og uden alt for mange gnidninger og flaskehalse, så skal vi nok alle sammen ende med at blive dannende mennesker.